hej og velkommen til det her afsnit af Majas Corners Babbling Hjørne. Ja, i dag det skal vi kigge lidt på sådan en lukkret. Det her det er en lukkret fra sidste år. Ja, det er så. Den har været lidt lang tid på vej, men det er da i det mindste december måneds lukkret fra 2017. Den er lige her, og den har temaet... hvad er det nu temaet? Det er... jeg tror, det er adventure. Jeg ved ikke, hvad temaet det er. Det er noget i den stil, tror jeg. Så det vil i hvert fald kigge på. Så velkommen til det her afsnit. Så kom vi til dagen, der dagen, hvor dagen er dagen der på. Det er dagen i dag. Ja, det er så. I dag, der skal vi nemlig have kigget på den her boks. Vi tager den her lille kniv her. Ja. Som sagt, så har den her lukkret, den har været et lang tid på vej. Jeg kan ikke huske, hvad temaet er. Det er også sådan, at det var så lang tid siden. Men sådan en utrolig fin lukkret. Ja, det er så. Ja, så lad os da kigge lidt på den. Det er december måned, hvis jeg har sagt det først, så siger jeg det igen. Jeg tror, jeg gentager mig selv. Det er noget af en gentagelse. Ja, nej. Ja. Vi starter med åben, og man kan allerede se et eller andet. Ja, det er noget Star Wars tema. Det her i toppen, kan man se. Det viser, så åbner vi op. Men det er endnu mere Star Wars tema i toppen. Nu skal vi se den der... Ja, det er Rogue One. Ja, det er fra Rogue One er det tema her. Fordi er det ikke det der indgangsportal til den planet? Jo, det er så. Ja, det må det være. Ja, og det er den store krig, de kæmper der udenfor. Ja, de gør så. Nå, selve indholdet, der kan man se, der er en høj, der er en figur. Og så er der selvfølgelig en t-shirt og et eller andet der vælger ud. Ja, det gør så. Nå, ja, men lad os da starte med at samle op. Ja, og t-shirten vælger jeg ud. Så. For at være helt nøjagtig, så har vi en utrolig fin... Det er sgu da tumpe stor i forhold til den størrelse. Er det ikke normalt størrelse? Jo, tror jeg nej. Ja, men den er åbenbart stor i forhold til størrelsen. Ja, det her så. Men det er den her månedens lukkret t-shirt, det er... hvad er det? Det er Destiny? Ja, det er Destiny 2. Destiny? Ja, det er Destiny, ja. Ja, det er så. Så. Ja. Og sådan en fin Destiny t-shirt, det er sgu da utroligt, så stor den er, så stor pladsen der kan være. Altså hvis man ser bort fra Star Wars teamets lukkret, som var telt, ja, så er det her jo et nummer mindre, men den virker stadigvæk sådan forholdsvis stor. Nå ja, men lad os da prøve den på, og jeg har et eller andet idé med, altså han gjorde jo et eller andet. Ja, vift. Og så havde man fået t-shirten på. Og jeg fik det også til at virke i sidste afsnit, jeg gjorde så. Ja, men... Ja. Men lad os se, om vi ikke kan prøve et eller andet helt andet. Ja, nu er det lidt... Det er ikke så højt til loft her, så jeg kan ikke sådan noget med at kaste det op i loften, så. Men ja. Lad os prøve at se, hvordan det kan lade sig give sig det her. Så, ja. Så, vi drejer. Ui. Ui. Jeg synes, det hele drejer lidt rundt for mig lige nu. Så det er åbenbart ikke lige en ting, at man sådan åbenbart skal gøre alt for dit det her. Men men det funker, synes jeg lidt, jeg kan se. Ui. Det var sgu lige godt hurtigt, altså. Væk med det. Jeg er simpelthen ikke mere. Så tak for det her afsnit. Det har en fantastisk kopi. Ja.
jeg bliver sgu nødt til lige at slukke det. Det er sgu lige godt for groft, det her. Ja, så er vi ved at være klar igen. Ja, vi er så. Det var så en lille temaskift. Nej, det var en t-shirt-skift, det er jo det, jeg vil sige. Men i hvert fald, så ved jeg en ting, at hvis man kunne bryde igennem lydmuren ved at dreje rundt, så burde jeg sådan set have brudt igennem den lige nu. Ja, så velkommen til den anden side af den lydmur. Ja, ja. Ja, men vi kommer fra, at jeg har skiftet t-shirt. Den er noget stor. Den er der knap så stor som selvfølgelig i sidste måned t-shirt, men den er stor. Så der er masser af plads til begejstring i den. Ja, det er så. Ja, men vi kommer fra, at vi kan kigge på de andre ting, der er i den her lukret. Ja. Og i de andre ting i den her lukret, der er sådan en, nu skal vi se. Det er en Bioshock. Det er Big Daddy vinyl figure. Big Daddy fra Bioshock. Ja. Og hvis man har spillet Bioshock, så ved man jo også, hvem ham her figuren er. Ja. Jamen ved så. Og det er en lukret exclusive. Det er så med fint. Ja. Ja. Den skal vi da have kigget lidt nærmere på, skal vi? Ja, vi skal så. Så. Vi åbner den forsigtigt her. Det er ikke så meget, vi kommer lige at give det. Så tager den ud. Lægger kassen fint der, den som vi der har gemt. Så har vi figuren ud. Nå, det er en dejlig, fin, massiv figur. Så er lidt Bioshock tema. Ja. Det er nu ikke helt sådan. Den ser tomme fin ud. Hvad står der her i bunden? Der står 2017 Take-Two, hvad står der ikke det? Interactive Software Inc. Det er Made in China 2017. Det er simpelthen det, der står. Jeg læser. Ja. Men det er jo også fra 2017, ja. Selvom du er kreden, så det passer mig meget godt. Ja, men den starter vi da stemmes den herovre. Ja. En tompe fin Bioshock-figur. Ja. Jeg tror lige, fordi der er ikke noget inde i, der er ikke noget magasin i den her måned. Men der er sådan en. Ja, der var temaet. Det er Explorer. Ja, det er så december 2017. Ja. Det er åbenbart den her i stedet for det fine magasin, de plejer her. Og eksklusiv Destiny 2 t-shirt. Og så den ting, vi har der, jamen så, ja, det venter vi lige med at kigge nærmere på. Vi har Neighborfin, en lille Guardians of the Galaxy Volume 2. Det er en kalender. Er 16 måneders kalender 2018. Hvad? Det skal vi altså lige kigge lidt nærmere på. Den pakker vi altså lige op. Nu ser 16 måneders kalender. Hvad nu det for noget? Jeg kan ikke huske, der er 16 måneder. Er der ikke noget med, at det er 12 måneder i år eller sådan noget? Ja. Vi prøver at lukke den op. Så fint. Der er et stykke højt, der er et stykke pap i. Nå ja. Så. Ja. Så har vi januar måned. Det er Rocket. Så er januar 2018. Og vi har selve februar måned. Ja, det har vi ham jo. Ja. Ja. Det bliver fint. Så har vi her i. Hvad var det nu? Det var marts måned. Og så har vi i april her har vi Groot. Den lille Groot. Yeah. Og så har vi i juni. Der har vi ham her. Ja. Det er ham vi har. Så har vi ham her i juli måned. Ja. Jo, det er en kæmpe fin kalender, det her. I august måned, der har vi hendes søster her.
Og så har vi, hvad har vi så? Så har vi september måned. Der har vi ham sømme igen. September. Og i oktober måned, der har vi, hele holdet. Jamen, jeg har så. Og så har vi, så har vi november måned. Der har vi hende her. Og så har vi, så har vi december måned, så har vi Rocket and Groot. Jamen, vi har så. Og så kommer der lige på bagsiden. Kommer det så utrolig fin. Ja, sådan utrolig fint der, men og så lige januar 2019, februar, marts og april. Ja. Så det var så derfor, at vi kom op på de der 16 måneders kalender. Ja, vi kan også. Det er en fin kalender, den skal jeg op og hænge. Det er en ting, der er helt sikker. Vi har ellers i den her fine, utrolig fine æske, der har vi noget Star Wars Adventure. Det er simpelthen en tegneserieshæfte. Fra Star Wars, licensed by Disney, og så er det trykt ved, når det er faktisk står på den side, så er dem der. Det er også en, Loot Crate Exclusive. Ja, det er så. Den skal nok være spændende, men den vil jeg ikke pakke ud. Nej, jeg vil ej. Den ligger vi fine her. Og så har vi, som det jo plejer at være i de her loot crates, der plejer at være en pin. Og jeg kan helt vildt godt lide de her pins. Og de her, det er loot crate loot pin december 2017 med temaet Explorer. Og det er sådan en utrolig fin retro rocket, må man jo sige. Ja. Det er lige før, at jeg ved ikke hvorfor, men når jeg ser dem her, så kommer jeg til at tænke på Tintin. Ja. Nå, så jeg kommer tilbage til den her lille hæfte her fra Explorer fra Loot Crate. Ja, der var Exclusive Destiny T-shirten. Der var Exclusive Star Wars Adventure Graphic Novel. Der var Loot Crate Edition Guardian of the Galaxy 2 Mini Wall Calendar. Så var der Exclusive, og det er en retro rocket, jeg må bare sige, Metal Pin. Og så har vi One Mystery Loot Drop. Explore or other crates with one of our favorite exclusive, hvad står der? Marquee items from Marvel Gear, plus goods, loot anime, loot gaming, use code Explore 15 for 15% off. Så hvis man går ind og bruger Explore 15 ind på deres hjemmeside, så får man 15% rabat på en subscription af de her loot crates fra det må så være Marvel Gear eller Loot Gaming eller Anime eller hvad det er. Så det var simpelthen bare en mystery item, den her Bioshock-figur. Det var den her. Så som jeg så umiddelbart går ud fra, så at det er ren tilfældighed, hvad det ville have været. Men jeg var umiddelbart så heldig at få en Bioshock-figur. Ja, hvad så? Ja. Den skal over på den her hylde, som Majas har stillet op for meget lang tid siden. Ja, den skal så. Ja. Ja. Nej, var der mange fine ting herovre. Det gør da helt vildt. Ja. Nå. Jamen, der var jo vist det ikke rigtig mere i den her kæst, synes man ikke. Er der noget? Nej, den kan ikke engang. Det er ikke engang noget, det skal. Der skal skille fra en linje og samles på en anden måde. Hvis der var Star Wars derinde i. Der var et eller andet sted. Et eller andet sted var det lidt. Det var lidt jeg var ikke den her gang, synes jeg godt nok, og kassen kunne ikke engang blive til noget specielt. Jo, den kunne blive til en kasse. Ja, men en kasse, der kunne blive til en kasse, en magasin, en figur, en,
en lille kalender, og så den her alt for store t-shirt. Det er, hvad det blev til, jeg det var så. Ja, ja, et eller andet sted, jeg ved ikke, om det har noget med decembertravlheden at gøre, at det ikke har været så forfærdeligt opfindsomme den her gang. Nå, vi vil håbe, at det ser bedre ud til den næste, der kommer. Den her var ovenikøbet jo næsten en hel måned for sent på den, hvis ikke mere til. Ja, den var så. Kan I have en fantastisk god dag derude? Rigtig god weekend. Vi ses jo lige pludselig på et eller andet tilfældigt pludseligt tidspunkt, som jo er fredag. Og det tilfældige tidspunkt, det er omkring kl. 10. Ja, så ved I sådan cirka, hvornår jeg plejer at have min afsnit til at blive vist. Det er fredag kl. 10. Ja. Og så har jeg lovet Majers at sige, at I skal prøve at gå ind på hans hjemmeside og kigge på hvad er det nu her? Er det majers.dk? Fordi der har han jo lavet en webshop. Ja, han har så i røvhul. Ja. Og der sælger han jo alt muligt til computer. Han sælger backpatroner, gør han. Ja, så. Ja, han gør så. Og så, ja. Ja, der er en masse spil derinde, der kommer jo en masse spil til, sådan hen i vejen. Den bliver lige så stille og roligt større. Så gå ind og kig på den. Jeg har også et eller andet idé om, at han har jo tilføjet en kategori, der hedder loot. Så der har jeg hørt et eller andet om, at der kommer en masse ting ind, hvad han jo også lader blive unboxet her i de her afsnit. Så ja. Ja, gå ind og se, hvad der kommer til. Fordi jeg har hørt et eller andet, der kommer en masse spændende ting ind på den kategori, der hedder loot. Han har den ikke op at køre endnu, loot-kategorien, men den er på vej. Så med tålmodighed kommer der... ja, jeg ved ikke, hvordan de udsprog det. Nej, jeg ved ej. Nej. Nå. Men i hvert fald så må I jo have en fantastisk god weekend. Det tror jeg, jeg har sagt. Jamen, så er jeg ikke mere, jeg skal sige. Ja. Tak fordi I har kigget med i dette afsnit af Majers Corner. Husk at give den her video en like, subscribe til min kanal, og følg jer endelig fri til at se de andre videoer, jeg har her. Frem for alt, så må I have en fantastisk god dag. Vi ses derude. Hej.